Jeg har skrevet som det næste instruktør, hvor der står, at jeg rigtig godt kan lide Amro. Ja, vi skal rundt i højskolesangbogen, og jeg har aftalt. Og jeg lagde programmet i september, så tænkte vi over, at det er mørkt sidst på eftermiddagen. Ja, på den her tid af året. Så derfor tager vi solsikkerruten først, så når vi kører til andre, så tager vi den fine vej og ser lidt natur. Så på vej hjem, der kører vi den lige vej. Ser vi den først. You're not doing it now. Nytårsaften er det skik at se tilbage på året, der gik. Selv kan jeg ikke gøre det, uden først og fremmest at sige tak. Nej, familiejournalen, det er jo lige ved